Så har Emil fisk. From the ice door. Og så sagde den der. Og det er bare en bitte en. Der er bare en bitte en. Se hvad den siger her. Den kan da godt lidt og det ligner jul. Det var bare fordi, de fik på en. Ja, skal den herover, ja. Nu skal jeg på is. Stang ned i vand, stang ned i vand. Ja, der var den. Og det er en pæn en. Den går igen, den går igen. Den fejrer det sgu. Du kan få en af de andre ting, ikke? Jeg vil sige, hvis den ikke går ind i andre ting. Det vil den ikke. Så find en tur. Det går igen, det går igen. Nej. Kan den næsten ikke. Bare vi tilbage. Nu går den. Jo. Ja, tak. Ja. Skal du lige have den, så jeg lige kan få en video på video her, lige på kamera. Billeder op bagefter. Vi går lidt tilbage her dog. Det er meget sjovt på isfiskeri. Ja, det er sgu meget sjovt.